en dejlig event. Tak fordi vi får lov. Ja. Vi er rigtig glade for. Ļoti много atrappunga UNICEF Galaxy-nunani bisogtervene. Og jeg slår lige over i dansk, fordi jeg stadig øver mig lidt på grønlandsk. Min kollega Aga og jeg vil fortælle jer lidt om vores arbejde med Nagusa i dag. Aga tager sin del på grønlandsk. Og så kører vi bare på. Jeg tager den lidt mere sådan overordnet del, og så graver Aga så ned i sådan praksis sammen her bagefter. Og har vi tilfældigvis nogle Nagusa ret lærere til stede? Yay! Sådan der. Inden I går, så er vi alle sammen Nagusa ret. Det er rigtig dejligt, og det er noget, jeg også vil tale meget mere om, og hvorfor det er fedt. Hvad hedder det? Jeg tager jer lige lidt, lige sådan brush up. Jeg tænker, mange af jer kender børnekonventionen i forvejen. Og der er sådan 4 hjørnesten i børnekonventionen. Kan dem online se skærmen? Ja, det kunne. Ja, det er sådan. Ish. Hvad hedder de? Og hvis de her 4 som hjørnesten er opfyldt, så har barnet, hvad skal man sige, de bedste betingelser for at udvikle sig og udnytte deres fulde potentiale. Og det er jo sådan lidt hensigten med børnekonventionen, kan man sige. Der er jo 54 artikler i alt, men fra 43 og op, så er det sådan nogle mere administrative artikler, som mere beskæftiger sig med, hvordan staterne skal arbejde for at overholde børnekonventionen. Så 1-42 er dem, der sådan rent faktisk handler om børnene. Ja, og de tapper alle sammen sådan på forskellige vis ind i de her 4 hjørnesten. Så der er en skøn blanding, kan man sige, hvis vi tapper lidt ind i den her retten til udvikling, som jo også er væsentligt i skoleregi, kan man sige. Så er det jo vigtigt det her med at skabe trygge og inkluderende rammer, for at børnene kan udvikle sig og lære det, de skal, og lære de nødvendige færdigheder, som de kan tage med sig videre i voksentilværelsen. Artikel 2 handler om, at man ikke må diskriminere, og man skal være opmærksom på, at alle kan være med. Så også børn med handicap, eller børn, der har en anden religion, eller et andet sprog, eller børn, der er anbragt uden for hjemmet. Det handler om at få alle med på en tryg måde. Og det gælder faktisk også den måde, vi taler om børnene på. Det skal man være opmærksom på, og især jo som lærer, eller politiker, eller nogen, der arbejder meget tæt med børnene. For man kan meget nemt komme til at diskriminere. Bare på den måde, man taler om børnene på. For eksempel anbragte børn. Det er dem, der render rundt og stjæler biler hele tiden. Måske ikke dem alle sammen, der gør det. Eller Karl, han er så pisseirriterende, altså. Så den måde, vi ligesom i tale sætter børnene, det billede, vi laver omkring børnene, det kan jo også være diskriminerende. Så det er jo også noget, man skal være opmærksom på. Det var for hurtigt. Sådan der. Så har vi 12, 13 og 17, som handler om børns ret til at blive inddraget og tage del i beslutninger, der handler om det. Og hvad hedder det? Det er jo så vores ansvar som voksne at sørge for at give børnene både den nødvendige viden og de rigtige rammer for, at børn kan tage beslutninger, der handler om dem selv. Fordi børnene har jo ikke, hvad skal man sige, den samme forudsætning, som vi voksne har, til selv at sætte rammen for overholdelse af deres rettigheder. Artikel 28 er jo også super relevant her, fordi det handler om retten til uddannelse. Og derfor er det jo så også så vigtigt, at vi kigger ind i det her med inklusion, og hvordan alle har adgang til at være med i undervisningen, og vi får ligesom
de forskellige behov, børnene har. Det er jo noget af en opgave, I har, vil jeg sige, som lærer, fordi børnene er så forskellige også. Så det er jo mega, mega vigtigt. Og I siger bare til, hvis I har spørgsmål undervejs. Bum. Så er det jo det her med ret og pligt. Voksne har jo pligt til at efterleve børns rettigheder og støtte børnene i at ligesom udleve deres rettigheder. Og børn har sådan set de samme rettigheder, som vi har. Børnekonventionen tapper jo også ind i menneskerettighederne, sådan de generelle, som gælder for os alle sammen. Men børn har brug for særlig beskyttelse, fordi de er børn, kan man sige. Og fordi vi voksne ikke altid er lige gode til at passe på dem. Så de rettigheder, vi tager for givet, altså vi har ret til at stemme til valget, vi kan selv bestemme, om vi vil noget eller ikke vil noget, vi kan selv sige til og fra på arbejdspladsen eller over for andre, eller sådan. Og det er noget, vi nærmest ikke tænker over. Det gør vi bare, for det har vi ret til som voksne. Den samme ret har børnene, men de har ikke de samme forudsætninger, som vi har. Så derfor er det jo rigtig vigtigt, at vi hjælper dem med at udleve de her rettigheder. Så ifølge børnekonventionen, vil sige, så er børn og voksne ligeværdige medborgere alle sammen, men vi er ikke lige stillet, fordi børn har ikke den samme magt, den samme viden, som voksne har. Så det er det, der sådan lidt er forskellen. Vi er alle sammen ligeværdige, men vi voksne har en forpligtelse til at passe på børnene. Ja. Og så er der jo det her med, at betyder det så, at børn bare skal have ret altid? Og det gør det ikke. At have rettigheder er ikke det samme som at få sin vilje. Og det er en misforståelse, vi sådan jævnligt løber ind i, fordi når man mangler lidt viden om børns rettigheder, så kan det være svært lige at navigere i, fordi det er også ret abstrakt. Så det er jo en ærlig sag, at man kan blive lidt i tvivl. Men med rettigheder, som vi også lige var inde på før, så følger der også nogle pligter, også for børnene. Man kan sige, at børnene har brug for, at vi voksne sætter rammer og vejleder og guider dem. Fordi vi er de voksne, vi ved lidt mere om, hvad der er godt for børnene. Men derfor skal børnene jo også overholde de andre børns rettigheder. Så hvis en elev for eksempel forstyrrer undervisningen, så krænker det her barn jo de andre børns ret til at blive, eller ret til undervisning og uddannelse. Så derfor er børnekonventionen faktisk også et virkelig godt redskab til at snakke med børnene i klasserne om, hvordan vil vi gerne være i vores fællesskab. Når vi har ret til undervisning, så er det også alle sammen, der har ret til det. Så hvordan passer vi på hinanden i det fællesskab, klassen er, eller hele skolen er, eller hvor meget man nu vil udvide det. Så på den måde kan man altså bruge børnekonventionen som et rigtig godt sådan redskab til at navigere i det. Og få nogle gode snakke i klassen også. Og så er der det her med forskningen, der også peger på, at det er en rigtig god idé, det her med inddragelse. Fordi at det er noget, vi alle mennesker har brug for, kan man sige. Vi har alle sammen brug for at føle os som en del, og også gerne en vigtig del af et fællesskab, for at trives godt. Og det gælder jo selvfølgelig også for børn. Så tryg inddragelse og inklusion har altså betydning for, hvordan barnet udvikler sin identitet og sit selvværd. Og derfor er det ret så vigtigt. Forskningen snakker om sådan 3 overlappende sfærer, som har betydning for barnets udvikling, og som tager sit udgangspunkt i det her med inddragelse.
Der er den følelsesmæssige anerkendelse som den første, kærlighed og respekt, så man føler, at man hører til i det her fællesskab, at man er en vigtig del af det, og man gerne må være der, andre ønsker, man er der. Så det er sådan den første vigtige sfære. Så er der det her med social anerkendelse, altså rettigheder og legitimitet. Det her med, at man oplever, at ens omgivelser møder en med respekt og imødekommenhed. Så det handler simpelthen om den måde, man bliver mødt på i fællesskabet. At man oplever, at andre vil gerne høre min mening, andre synes, at jeg er vigtig. Og den tredje, det er social værdighed, altså om solidaritet og fællesskab, altså følelsen af at høre til og også være vigtig for fællesskabet. Så det er sådan tre, hvad er jeg for det hele? Tre sådan bobler, der sådan tapper ind i hinanden, og som har betydning for barnets positive udvikling, kan man sige, omkring selvværd og omkring identitet. Så det er ret så vigtigt. Det har også betydning for børnenes trivsel. Og det er jo også noget af det, vi kan se, når vi arbejder med det i praksis i narkose, at der er en positiv udvikling på skolerne, at børnene ligesom bliver mere engageret, både ind i deres egen læring, men også ind i fællesskabet. Og vi ser et fald i mobning, når vi arbejder sådan rettighedsbaseret i klasserne. Giver det mening? Okay. Så for lige at opsummere, så er Lundi-modellen, altså det er de sådan kriterier, der skal til for ligesom at have styr på det her med en rettighedsbaseret børneinddragelse. Det er en model, UNICEF bruger sådan rundt om i hele verden, og den tapper ind i de her 4 pejlemærker, kan man sige, vi talte om tidligere. Og det handler om, at der skal være rum og rammer og tid til en god proces omkring børneinddragelsen. Så hvis vi for eksempel vil spørge vores Sofie om, hvad de mener om en strategi, som naalakkersuisut er ved at lave. Så det er ikke noget, vi bare smider strategien i hovedet på dem i den form, den er i fra departementet, fordi så er det ikke sikkert, at børnene forstår, hvad vi spørger dem om. Og de skal have tid til lige at tænke over det. Vi skal være sikre på, at de forstår materialet, og de forstår, hvad vi spørger dem om, og at de kender, hvad skal man sige, spillereglerne omkring det, at de ved, at de til hver en tid må sige, det har ikke lyst til at snakke om det her. Så derfor kræver det også lige lidt en proces, uden at man selvfølgelig behøver at gøre, skal man sige, mere kompliceret det er. Men det her med, at der er tid til det, og tryghed til, at børnene tør at sige det, de gerne, eller det, deres mening. Så er der stemmen, og så det er også lidt det her med børnevenlig information. Og at man har nogle muligheder for, at de kan reflektere, og de kan udvikle deres synspunkter, fordi det er ikke altid, de ved noget om på forhånd. Så derfor skal de også lige have lidt tid og lidt plads til at udvikle på deres synspunkter og reflektere over dem sammen. Fordi man kan jo godt skifte mening nogle gange, når man i takt med, at man får mere viden. Så det indflydelse, så det er det her med, om forstår børnene, hvad vi skal bruge deres input til. Hvordan bruger vi de input, vi får? Smækker vi det op online med navn og det hele, eller hvordan bliver det brugt, den information, vi får fra dem? Hvis vi har spurgt med Radisumad Sofie om noget, så leverer vi det jo ofte til departementet tilbage i anonymiseret form, så vi hele tiden også er opmærksom på at passe på børnene i det.
Så der kan være nogle forskellige hensyn der, man skal tage. Men det er også en rigtig god idé at give dem information tilbage omkring, jamen, hvad har deres input så gjort forskel. Vi har set det nogle gange i vores aktiviteter på Nations- og Kræftskolerne, så kan vi lave en tryghedsvandring, og så kan børnene pege på nogle områder, og sige, her er faktisk ikke særlig rart at være. Det er typisk toiletterne, der ikke er så rart for børn, og især på nogle af de gamle skoler, hvor der er stikkontrakter, og så sidder man der og tisser, og så lige pludselig kommer der en og slukker lyset, det er ikke særlig rart. Jeg tror på, at det var godt, du sagde det. Vi skete i går, hvor hun trykte OK, så slukkede det. Jeg var meget tæt på at trykke OK. Indstiller, som ikke gør det der. Men jeg så indstillet tilbage igen. Så der er der som lidt nok. Okay, så ja. Det var godt, jeg opdagede det. Jeg står bare her og snakker. Jeg havde slet ikke set det. Ja, men hvad hedder det? Men det giver noget også i forhold til, at de voksne kan så handle på det her, og børnene kan se, når hvis vi så får sat en sensor op ude på toilettet, i stedet for stikkontrakterne, så er der ikke nogen, der kan komme og slukke lyset. Og det er sådan altså lavpraktisk eksempel, men det betyder bare noget, altså for at altså børnene kan se, at de er blevet lyttet til, og der bliver handlet på det. Og det samme altså gælder jo lidt for publikum, kan man sige, hvis vi sådan lader som om, det er også nogle gange noget, vi ser lidt fra nogle af politikerne, ikke? Så kommer de og får taget den her selfie med børnene, og så hører vi ikke mere til dem. Og det kan børnene godt gennemskue. Så hvis ikke, at vi er opmærksomme på at sådan have den her reelle inddragelse, så mister vi også hvad skal man sige, de positive effekter, der er ved den her inddragelse, de gode påvirkninger, der er på børnenes udvikling på det her. Fordi børnene mister både tillid og motivation til at deltage, hvis vi ikke sådan rigtig lytter til dem. Inden jeg så lige giver ordet videre til min gode kollega, så vil jeg lige give en kort overflyvning over UNICEF Galaxy 109. UNICEF indledte en samarbejdsaftale med naalakkersuisut i 2010, og har sådan set været der siden. Vi har haft en samarbejdsaftale med naalakkersuisut siden, og det har vi stadig. Og i 2011 blev det første børnetopmøde i Grønland afholdt, og det har så været afholdt lige siden, med en lille coronapause, kan man sige. Men Nagusa blev ligesom grundlagt på det første børnetopmøde, så det er blevet grundlagt for og med børnene selv. Og det er det brand, eller man kan sige, vi arbejder rigtig meget med her i Grønland, og så har vi nedtonet UNICEF en lille snas. Netop fordi det er vigtigt for os, at det vi arbejder med er lokalt forankret. Vi kan jo ikke bare kopiere ting en til en fra Danmark eller fra det globale UNICEF, så det er ret vigtigt for os. Fundamentet for alt det vi laver, det er jo selvfølgelig børnekonventionen, og så er det safeguarding med Qanik Iqlersuinat, kalder vi det på grønlandsk, altså beskyttelse af børn. Så det er sådan hele fundamentet, kan man sige, det vi arbejder på. Så har Nagusa sådan, kan man sige, 3 hovedelementer. Vi har Madradis Madsofri, som er vores sådan landsdækkende børnepanel. Vi har et panel i alle regioner af Grønland. Vi har i alle kommuner, og så har vi et ekstra i Qaanaaq og et i Tasiilaq. Fordi netop det er vigtigt, at vi får børn fra hele Grønland med. Og det er dem, vi lige har holdt børnetopmøde med i weekenden. Det var mega fedt. Og så har vi jo sådan Nagusa Ret, som Aga fortæller lidt mere om.
Og så har vi, så har vi det her med advocacy og oplysning. Advocacy-delen er jo, handler jo meget om at hoppe vores politikere lidt på maven og sige, husk nu det der med børneinddragelse og børns rettigheder. Har I husket at spørge børnene, hvad de tænker om den her indsats? Og så har vi så hele den her oplysningsdel, hvor vi også laver nogle kampagner. Vi har for eksempel lavet en målrettet børn, som handler om, at du er en god ven. Vi har lavet en til forældre. Har du husket at tale med dit barn i dag? Om for eksempel, hvordan det går i skolen? Eller, så det er lidt en blanding til det sidste ben der. Men nu vil jeg give ordet til min gode kollega, Akka, som vil fortælle jer meget mere konkret om indsatserne i Nakulta. Yes. Oi. Eu ia dizer. Belastes in het verdrag. Er ook geen het bekende ja. Ja, basilaarsus innava ilinniartitsisut ilinniartasian immakalunniit suuisi inisseqqaalaarusummaarnam ilinniartitsisuuvusi taamatut okay ilinniartunnasi tamas ilinniartitsisuuvusi okay yes taillit nakuusaaqqan ilinniartitsisuullutik sumi nakuusaa no okay yes no illoqaluuteqarpat nutaajaputimma ila ja yes akam ataqarpunga nakuusam UNICEF sulimunga ukiu ataas apparlaakan sulimikuugunga qaarasam ukiussisamat sulimikuugunga annisussiartat kisia illinnermikullan nakuusaaqpat ullum eqqartussalarput kisianni eqqaalaarusuppaqa projektimarluugami meqqa isummersarfiitiina eqqaavaa taannakuusaaqqallu taakparlaanneqaqattaartortarput taannassuiarlualaarumaarpakka sunasunaanерса yes apeqqutissaqarusarma apeqinnerumarpus ja nakuussasunaanera eqqartulaassavara meqqapisinnaatitaaffi nakuusaaqqat suunera taavalu isumasiоqatiliitsitsisaqatta ukiorma ataasia taaval ukiorma pilersaaru aam eqqartulaassavara taavalnajorpatassia imatuttakutеққаалаарусуппара тиина тастаан эққаава 2000-тими UNICEF-иннаалаккерсуисут сулеэққатигиилернера ааллартиппо тассангаанниит накуусасиларсуа пилерсиннеқарпо таава меққа исуммерсарфи мааннаккут налуатакоқаттаарнерис Facebook-ик ингерлаарту атаатимерсуаққарнерами меққа исуммерсарфи тас арфиммарлууппут коммунитамаккерлугит qaanaartasiilarlilannerlugu taatassani ilaasортаасарпут таллимаатиннаасарпут киннеруснераллутик таатааккуа qaamammu ataasiarlutik онлайнниккут наапеқатигииттарпут артуаллутик таукиорма атаасиа меққа атаатимерсуарнеранни наапиттарпут таанаапереераангамик аама политикавут наапиттарпаат эққартуақатигеериарлутик таа аалаянерсаганнерлугу туллермууттарпо сулиасса аалиангерсагатаатаан новембарими тунниуннеқарумаарпо наалаккерсуисунут формистеринерл тааннакууса илуанни тассиларсуаавоқ кисиук прожектимарлууппут тааннакуусааққат атуарфин меққа атуарфиан ингерллуни кисиа ассигингиттун аам сулиақартарпугут тас меққат канарма кампания ингерлуттарпагут апеққутааллуни меққа атаатимерсуарне эққартугасунааниссо таа кампания ингерлуттарпагут суумеққа пингаартиннеранинаанниит таавалу канармаана 1 юуни меққа уллуанни ааммааннаккут синериатамаат саммисақартитсисарпагут кися аамнуумми хаалими укиукинналуа илаанассуси кися аам аннерторуисарма тассан малуннартинниартарпарпут меққа уллуат меққат писиннаатитаафи ааллаавигалу
Yes. Filmen. Nagusa Sunaba. Meqat bisinnaat taaffii billugit isumartigiissunmi atippital naatortorlugu meqat akornusorneqaratik namminerminnut pinaarutilinnut isummaminnik annissinissamut bisinnaat taaffeqarnerat nalungiliu inersimasut meeqanik naalaarlutillu pimoorussissapput tamanna nakuusamit iliuseqarfiginiarneqarpa Nagusa naalakkersuisut UNICEF Danmarkillu sulaqatigiinnerisigut 2000 tiimi pilersinneqarpoq. Nagusa pilersinneqarpoq siullertut meeqqat pisinnaatitaafiisa meeqqanik inersimasuniillu ilisamanaqarnissaat qulakkerniarlugu. Aapaatullu meeqqat namminerminnut tunnasut pillugit tusarniaafigineqarnissaat qulakkerniarlugu. Taamaamat arfineq marlunnik meeqqanut tungasuni siunnersuisartunik ilitsersuisartunillu meeqqat isummersorfeqarpugul meeqqat namminerninnut suut pitsaanerpaanersut nammineq nalungikkaat upperaaput meeqqat isummersorfii immikkut tamarnik traappanit suttanillut akornanni ukioqarput tallimanit 15 minut amerlassasilinnik ilaaserpaqarlutik meeqqat isummersorfiini ilaasortaanikkut pisinnaatitaafitit ilisimalissavatit meeqqanut inuusuttunullu allanut qanoq sunniuteqarsinnaanerit ilisimalissavad politikkeranut inersimasunullu allanut innersuuseqataasinnaangussaati meeqqat isummersorfii arfinermarluusut ukiuttamaasa meeqqat ataatilersuarneranni naapittarput Tamatumani ilaasortat sammisaq nammineq toqqalaq ilisimasaqarfigilersarpaat. Sammisaq taannak pillugu innersuussutinik politikkerinut tunniussassaminnik allagaqartarput. Innersuussutit meeqqat isummersorfiinit aalaingersaginnerlugit katersorneqarlutik kommunimik politikkerinut naalakkersuisunullu tunniunneqartarput. Atuarfimmi amerlasuuni aamma nakuusaqartoq. Atuarfimmi meeqqat pisinnaatitaafiinik sammisaqarusuttuk nakuusaaqqanik pilersutsilissartoq qarsinnaavaat. Nakuusaaqqat tassaaput atuartut siunnersuiseqatigiivisut oqaatigineqarsinnaasut. Atuartut atuarfimmut ilinniartitinermullu sunniuteqarnissaannut periarfissiisut. Tissinilum meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit isipaqatigiissut ilinniarneqartarpoq. www.nallat.nagusa.nallat.ki meeqqat pisinnaatitaaffii naguusaaqqat meeqqallu isummersorfii pillugit annertunerusumi paasisaqarsinnaaputik. Meeqa pisinnaatitaaffii pillu isumaqatigiissut 1989 FN-nimi naalagaaffipeqatigiin atsiorneqarqaa taanunatsinni 1993 atsiorneqarluni kutas artikel assigiingittut imaattuunaavittarpagut suli tassami assigiingittutigut sammisarpagut una paasinikuarput amerlasuu inersimasut nalugaat meeqa pisinnaatitaaffii sunarpiaanersoq qanorlu alersinnaanartu taadassoornam una ilaipaasiuminartut artikel ilaipaasiuminaassiminaasut kisia uudestaan sulissutigineertarparput paasiuminarsarlugit uku artikel assigiingi nakuusaaqqat tas ila oqarnittut projektiugu nakuusa iluani taannakuusaaqqat nunatsinni 33 atuarfiit nakuusaaqqallit taasuleqatigisarparput nakuusaaqaq ilinniartitsisoq atuarfimmi ukiormu ataasia meeqa atuarfiat atuarna aallartikkaangami imaattorparput qinersisoqartarput demokrasiataaluttaaneqartartoq taataan ulloratinneqartarpoq sitsinpaaqaan tanni тассани kaammattuisarpugut qinersina assigiingittoruissuusarpoq atuarfimmingaani atuarfim qannigersanneqartarmarsa kisanaliginnaaneruva immaa
klassi iluani qinarsisoqarluni ta qanarmannam ikku sassaqusumnersut илеоритусаниллунеқарсинаагам накуусааққат кися уна ассигингиссутигигамиу накуусааққан имаатулеқан уусулеқатигин ааллартиттарпо накуусами юнисаттами таатаан қинерсинеқ сассақусуптут сассассаппут таалуақатигил имаат қинерсиннааваат кина накуусааққан илаасортаассанерсо укиутаанна та ангиулли акуллерни ангуиллернилу накуусааққат налигиннаава тааккуа накуусааққан илаасортаасартут кися илаа аам фаст треннимиттут накуусааққат ингерлассиннаасарпаат та ангиуллерни акуллерни qinarsisoqaraangami ilaa atuarpiit тассами qinarsivillutik atuarpitamaa ilaatilluu qinarсисарпут qinarpusaarlutik аллаллутик криссерлутик таамат ингерлассиннаасарпаат кисиатас накуусааққат 2015 ним ааллартеққарникуугор уна меққа исуммерсорпи меққа атаатимерсуармара ингерлаққаареерлуни накуусааққат пилерсиннеқарникуугор та qanarmannaala ja ассигингиссиннаасарпут qassит илаасортаанерсут кисиаққулиутиккусуттарпарпут атуарфиммеққулит илаасортаасут таатааккуа илинниартит накуусааққан илинниартитсис наапеқатигииттарпут qaamam атаасиартаа qaamam атаасиа тассани накуусамингаанни уагут орсиулилиортарпугут ассигингитсутигут неққаписиннаатитааппи ааллаавигалуусаммисақартитсисарпут Ja. Sina am eqqaallatiarpaa uku assigingittut suleriaassik pingasut ingerlattarpagut tryghedsvandringen taaneqartartoqqissisimallu angalaaqatigiinner tan am atuarfi aallartikkaangat am kaammattuutigisarparput tassani накуусааққан илаасортан илаасоқарлуни таавал триннимингаанниит пеқатааллутик атуарфим ингерлаарлутик таатассани торпассисиманартут торпассисиманангиттут ерсариссарлугит таангалаассаппут пидили илаасиннаавор таоқассаппут окей маани тредje klassерта пуяртораалун торпассисиман аярпо силатаанингаани аммарнеқариатаарсиннаалун биисиа таассунатама аллаттуссаваат таамаани микинериттоққиссисиман аярпут ангисуу ерсигисарамиккит таассунатамаатас аллатторуусаартарпаа ангалаақатигииллутик таатааккуа сулиаринеқарсиннаасут пут пидилимингаани ааққиннеқарсиннааси ааққинигалугит иммақалуунни писортам ингерланнеқарсиннааппут оқарлутик маани амерлусуттоққиссисиман аярпут ерсисарпут уан аалакоорту такунеқартар иммақалуун арлаани таатаан тас ааллартиннеқартарпо demokratiet tastaan tamat oqartussaanеqat уллоритита 15 september имакаамматтуутигисарпарпут тассан qinерсисоқарсиннааsoq атуарпин таоқарпун каамматтуутигисарпарпут имаангилақ уагут имат сулериаасеқариаратта таамат ингерлассасоқ аммасориуссуусарпугут атуарфимми қано наммина ингерлаккусуннеқаат та уна класситсиаатара имма тамассналунгереералуарпарси кися уна ассигингиссутигиннарпаа илорхисимаарнеқ атуарфим классими қано иссанерсоқ аама атуарпа ааллартиккаангат имаан исумақатигииссум саналлутик кися ассигингиссутигалугу неққаписиннаатитааппи ааллаавигалугит та атикилит оқарсиннаавгут окей артикл 12 пингаартиппарпу уумаан классими имақалун артикл 2 пингаартиппарпут писсутигалугу тааматта классичаатаа тастаамату атортарпарпут неққаписиннаатитааппи аторлуг yes пингаартиссуатаартарпарпут илинниартитсисусулеқатигиллаарниссаа илинниартитсису исумасиоқатигиитситтарпалут укиорму атаасиа та апеққутаасоруссуусарпоқ юнисаппилаафамитиусами апеққутаасарпу аамеққалеқ укиумут тассум ооритеқартигинерлугут кисиатас имаатторниартуааннарпугут меққа атаатимерсуарнеқанаа писиллугит ила амтан
Ooritornartoris kisia ilingartitsis am isumasioqatigikkaanit am naapis niartuannarpu kisia soornam ilaanikut online-ikkooriataarsimaasarpo ukiormanna taamat online-ikkuunikuuvo kisia siuliani tas fysiskam naapinikuuvu siunertaavoq tassani avitseqatigiinnissa sakkussan tunioraaner taavalu am ilai nunaqarpin atuarpaqartut immaqalun atuarfi angisauso assigiinginnermut taavat am nakuusaaqqat nutaantakkut ilinniartitsisun takkuttoqartuaannarpoq ilai ukiorparpassu ingerlannikuugaat kisiatastaan avitseqatigiinner sakkussan tunioraaner taavat meqqapisinnaatitaaffi allaavigaluusuliniaraanni suut nalungittariaqarpaa nakuusaaqqat ilinniartitsiso taava ja ukiakkut taan ingerlanniartarparput kisia ammeqqa ataatsimersuarnera ikittuaarsuugat tanakuusami taa neqqa ataatsimersuarnera suliassaqarsuataarpoq am isumasioqatigitsileqaangatta suliassaqarsa tamarmal ukiakkut iluarineqarlutik ilinniartitsisu iluarineruunik ukiakkut ingerlannissaa taaval am imaan neriupuumeqqa ataatsimersuarnera upernaakku ingerlan sinnaalerumaa taava orsuuliliortarpu ukium pilersaarut sia taanna qaamammut siunnersuutitut ingerlattarparput sula suliassan assigingittun am ilinniusian atorsinnaasarpugut taa artikel naapaqatigittartussaalam nakuusaaqqat ilinniartitsisua nakuusaaqqallu taa tassani naapinnerani suu eqqartarsinnaaneraa siunnersuutigisinnaasarpagut taataak malissinnaapпут immaqalunnammin am арлаан накуусааqqani initusoqarpat арлаатигут so qingasaamun inituppat am taakkua eqqartornissaa pingaartikkunik soorunam taan ingerlanneqarsinnaavo kisia un pingaartinnerpaaqarput nakuusaaqqani nakuusaaqqa ilinniartitsis pisortarlu suleqatigillornissaa tastaan pisortat am nakuusaaqqat nakuusalunni nalugunikkut am tapersersuineq annikillisarsinnaalamikkut taa nakuusaaqqam ilinniartitsis kivitsisussa aporferpassuaqanissagam taa pingaartissuarparput maannakkut naligimmi am pisorta ilaatillugu nakuusaaqqani ja imaatto nakuusaaqqan aallartikkaan najoqqutassiam pilersitsinikuuvugut aamma pisortanut aam taamat sananikuuvugut taavalu ukiormut aallartileraangatta nakuusaaqqat kikkut sumiinneri sianerpigisarpagut sulinakuusaaraanersut immaqalunniit аллам ааллартиппеқарсиман аам писортат аам таамат илаанута ааллартеқаттаартарами кисиатастаан атаатсимеқатигиниартарпагут нутааюсут писортут иммақалууннакуусааққат илинниартитсисуу ассаартисин има ила демократиитааги уллатаасиннааса таа уа илинниартитсисутут амигаатигилаартаргаа сорқамани алиния пеқарами меққанут ваа демократи så имааллуттоққингаак ассилугасоор имааллагааққану илуа пеқартуугуми нассуярнеқарлу қану аторнеқарсиннаалу меққанут туллуартуна асситақарлутиттуу қану тааматут орнавилмисматериали имаппугалунниия нутсернеқарсагилуарами калаалингорсалаарлуу кисиани тас имаат уаннан атса прожектуериннерам ukiormanna taa ikimnikuulut taa projektua akaasiinnaanikuuluaram nanqa isummerserpi taa pingaartinneqarneruttum annakuusaaqqa imaat tasnersassuni kisiasoortikittarsagassaallу kisiamassakka sulissutigerusupparpu kuanertum aamoqaravik amigaata so nuqtarsarusussuarparput maannat nakuusaaqqa nakuusailuat demokratiitaitastaan арлаати илинниусиам арлаат атуарнартуми соо мисигисарама атуарпиппут тусиааситто илаисоортусартарпак атуарфи ингерллаллуарма соо аахорил налунгилар демократиитаи иккориффигиина соо таама соо илаа атуарфи
Hiliki. Tässä. Ostaisi. Kano pinnossa. Se kun säälötinä se niin kano ingertessä. Vuodosodoksen. Amaski minniko. Akon nalasin. Kasi ang amaklasyo malugin ko ako. Nag-uusapan ang nalugamit. Dahil ko nasa-usapan. Amtan ayaw nila sa o alyan at sa nila nag-uusapan ng sa kasi amtan kamaksana ko sa tulosan. So kanawon niya tayo sa factor. Yeah. Kakto-kakto ko ako nagtapos sa tulosan. Yeah. Jeg så bare tænker på, om I har lavet nogle undersøgelser, eller om I kender til nogle undersøgelser af, hvordan står det egentlig til, hvor man til at inddrage børn. Fordi jeg synes, det kan også være lidt svært. Ved vi egentlig, hvordan står det til ude på skolerne, for eksempel, med inddragelse? Føler børn, at de bliver hørt? Føler de faktisk, at de bliver inddraget? Kender I? Altså, det er noget, vi har snakket ret meget om. Vi samarbejder rigtig meget med UNICEF Danmark, og de har jo de her rettighedsskoler. Det er der også i Sicilien, der er 2 skoler, der har men vi kører Nagosakren, så er lidt det samme, men det er bare svært, når det er, vi skal inddrage alle byer og bygder. Men vi har snakket ret meget om, vi vil gerne opfordre mere til trivselsundersøgelser internt i skolerne, at vi gerne vil give værktøjer til, at der bliver lavet. Altså, det er svært. Alle skoler er jo forskellige. De har hver deres kultur, og de har hver deres udfordringer, og det der går godt med dem. Så en løsning er, som i rettighedsskolerne i Danmark, at de arbejder rigtig meget med trivselsundersøgelser, at vi kan give spørgsmål, der er børnevenlige, og så at det er lærerne, der ligesom giver dem ud, og så kan man sige, okay, er der online mobning, er der digitale krænkelser, eller er det trives du i skolen? Er du glad, når du går i skole? Føler du dig inddraget? Føler du, at læreren tager dig med? Så kunne man ligesom sige, okay, her har vi data på, at okay, de føler sig slet ikke inddraget, de føler sig ikke hørt, de har ondt i maven, altså det kan godt være sådan fysiske tegn. Det har vi snakket om, at vi gerne vil få det mere ind i Nagosakren. Sådan så, at der er noget håndgribeligt for alle lærerne, skoleledelsen. Ja, det tænker jeg også, så vi faktisk ved, hvordan står det egentlig til. Altså, hvis vi spørger vores børn rundt på skolen, hvordan står det egentlig til med det her? Altså, måske har vi ikke selv fornemmelse af det. Måske ved vi det faktisk ikke, hvad de føler, som du også lagde ud med at sige, ikke? At vi måske ikke altid ved. Jamen, det er præcis. Og det er det der med at huske at spørge dem. Og så kan jeg lige supplere med, at man kan vores kolleger i UNICEF Danmark har i år lavet sådan en kendskabsundersøgelse. Og de gjorde det sidst, jeg tror det er 5 år siden, og nu har de så lavet en ny i år. Vi har snakket sammen med både vores kolleger i UNICEF Danmark og Institut for Menneskerettigheder, som også har været med indover i Danmark, om at lave vores egen undersøgelse her. Men vi vidste også, at her i efteråret, der har der stået en lang kø af vores samarbejdspartnere og forskellige interessenter, der gerne vil snakke med børnene. Der har både været politiet, der er MIO, der er den her sundhedsundersøgelse, og nu er HSBC. Og Rådet for Sikker Trafik, og sådan. Altså, så der har været en hel kø, der gerne vil lave undersøgelser med børnene. Hvis vi så også kommer kørende med endnu en, så bliver børnene der lidt trætte af at svare på hele tiden. Så vi laver vores i foråret. Så der kommer også en kendskab. Og vores kolleger i Danmark har også lavet en slags evaluering af rettighedsskolerne dernede, og det er der, vi også har tal fra, at altså trivsel stiger, interessen eller engagementet ind i både egen læring, men også ind i fællesskabet stiger, og mobningen falder, når de har de her rettighedsskoler og den rettighedsbaserede tilgang. Men næste år, så satser vi på at få nogle bedre tal på det her. Spørgsmål på at jeg sidder
at det interne i selve skolen, hvor de selv ejer dataen. Det synes jeg også kan noget andet. Det tror jeg. Ja, præcis. Lige præcis. Ja. Jeg har et spørgsmål. Den slide der med de der 3 tryghedsvandring og klassecharter. Jeg bliver sådan lidt nysgerrig for de lærere, der deltager nu her, om de kan genkende det, om de bruger det i skolerne. Har I demokratidag og klassecharter eller tryghedsvandring? Demokrati. I har demokratidag nu, så at der færne. Ja. Er det så mycket at se? No. Ja. Ja. Der som det går i lov, så er det at det er der. Så. Det der man laver demokratidag. At det er lov. Det så at det ja. Det der er der lov, så. Det var der ikke jo. Nej. Når en kollaboration. Det er jo en skole for sig. Og kunne sige lidt magtligt i det så. Jeg genkender de her 2 tryghedsvandringer og demokrati fra min tidligere skole i ASEAN. Og det jeg lægger mærke til, selvom jeg ikke arbejder på skolen længere, den her tryghedsvandring, som de faktisk bruger til soldagen, når de skal op og hilse på solen. Jamen så går det jo hånd i hånd med de her små og store elever. Så bare for sidste uge, der så jeg 2 individuelle grupper, hvor store elever var ude at gå sammen med små elever. Efter hvad hedder det nu? Skoletiden. Kysyä tryghedsvandring, at du har eleverne siunattaa mukaan. Ja, kyse on sitä. Toppasi kedua Ingat kadingan nito sakto. Luon se sakto. Ila tan amasesod ila at waktu imaso. Ni pa nasama kasi asa sumyo si maso tapakto ila kode asigin nito. Kasi na ko sa matastan na rin si bakto. Man ko sa makasi na kanton sumi osse sumi tapkasi si na. So na ano kita to question. Ila yung mga asa ikaw sa prinsesa mo na asa to ka ila yung prinsesa mo sa Tak. Ukupingasun no kittossa osupekka uan projektledare. Kyse on nella tässä ja. Ukua kiep akisussaatti vaisopoi etuaffitsin paasitsissetta. Ja tässä on nyt skooliluokka kaitsilioretta. Pisottamut kaitsiliortuut. Tää on ilaatsippuut. Tää pisottaksulle katsigaluunne kuusaakka ilmiaksitsisua. Akisussaappi. Toppakun on eläsot idua kokkeiden maritsin on demokratiet og ikke kalder med ukiumut mitä sautitsit. Kanduram on tryghedsvandring i amma ikke kuttuuni. Imangit etuaktama miklesen iman. Kisien nikkeleen maritsin uelinjaksitsisut. Ikke kuttuuni iduassa galua. Så tässä sutin aflu anitsiaffi minä voilusu tuoffen pinguaktaffakin. Anitsiaffi testää kun ahto saatiin pääsarat medqattekusarpa isamida. Ja testään udfordringen pääsatto. Tänne eqqaasa medqatusarissarpitumisigis saannersut tänne eqqaavaa pinguaktaffakanginner ukiutamaa misukiu arlalissui qinaqqusaarutigineqartaramim pinguartarfittaassaanut imaattamimmat pitaarusuppun taamassakkuа kamtiklassit atuartitarinakki taakku imaarput sooruna taakku juannaarittut atuanerattanissuli pitaarnikuunat atualerpun pinguartartaqaratamassakkuarsuli pinguartartaqannigamu taasoo taannaajuan Atuarallapaqartut nuusuuppeqaratikila qulini ukiuli tusaattaku sinnaanererpa tusarneqarnapia Ja, det tässä nganni pääsevät kammanin nappiaani tässä. Okei, tässä on kamera. Tässä
Under og men det jeg gerne vil sige var den der tryghedsvandring, eller hvor lidt der skal til, for at de små elever føler sig så trygge hos de store elever, at de store elever ikke er farlige. At min datter kom hjem som 8-årig. Jeg har fået en ven, hun går i 9. klasse. Eller Norden Granner. De her 3 ting. Og hvad hedder det nu? Rettighedsskolerne i Sisimiut, som vi har besøgt. Det var også meget, meget imponerende, hvordan eleverne respekterede så meget hinanden, men også lærerne. Altså det var sådan gensidig respekt, også fordi at eleverne følte sig forpligtet til de her klassecharter, som man starter, når skole starter. Det havde jeg aldrig set. Så det var bare sådan, wow. Også fordi de selv er med til at lave dem. Ja, og de er selv med til at lave dem. Det er jo ikke læreren. Det er noget, de selv diskuterer indbyrdes. Ønsketænkning, at alle skoler var rettighedsskoler. Det håber vi også. Og det er det, eller hvordan kan det så opnås, som Ida også efterspørger? Eller var det et? Ja. Men det er rigtigt, at det der demokratidags tryghedsvandring kan stå på kalenderen, altså klassecharter, at det bliver en fast del af alle lærernes, når vi starter i skole. Det burde det. Det var til nar. Det er også her, hvad kan man sige, advocacy-delen kommer ind i billedet, hvor vi går og hopper politikerne lidt på maven i øvelsen og siger, at skal alle skoler i Grønland ikke være Nabuta-retsskoler, fordi det giver mening. Så vi prøver jo at skubbe på sådan, alle de steder, vi kan i forhold til at få flere skoler med, og gerne alle på sigt jo. Men det er også lidt et kapacitetsspørgsmål, kan man sige, hos os. Altså, hvor mange kan vi få med af gangen, så vi prøver hele tiden at få flere med. Altså noget af det, vi også kan se, og det er jo ikke særligt for os, det er også i UNICEF og andre steder i verden, især måske nogle af de her old school lærere, der er sådan lidt, det der med børns rettigheder, det skal stoppe nu, og det var irriterende. Men at når de ligesom får arbejdet sig ind i nogle af de her ting, altså den forandring, de ser, nogle gange har de sådan en forudindtaget mening om, at hvis vi spørger børnene, så vil de bare have mere legetøj, de vil have tidligere fri, de vil have, og det er slet ikke der børnene er. Så de får også sådan en slags oplevelse ud af det, eller sådan, at de ser, hvor kompetente og engagerede børnene er, når bare vi gider spørge dem. Så det er også ret fedt at se, altså, at vi ligesom kan flytte noget der også. Det måske også vil være lidt nemmere for jer unge lærere, som ikke selv skal gå og skubbe til de gamle. Ilua. Så maka uego iliniartittisut maammeqqanpaasinnissinaasami. Takusinnaasarpagut sumunut qisuariartarsuut assersuutiinarlu trinttestilleraangami ilumorpung meersequmerratta. Så assersuutiinarlu ila takortorsinnaangilarni kusarrana trinttest naluvara. Kisiuinva iliniartittisut qisuariarpattut. Ila angst så tekusarpagut. Qanupineq iluatinnaraluarami politikeren takkua attaveqartuut yami mere end os iliniartittisila qanupineq. Qanupineqpu iluatinnartaraluaartaannaqaatio ila misissuisoqalaarlun qanumisiilit trintestererali itnuannerpan. Det var kulaaningaan imaattorneqaannaavittarmut taavat sunniuttarluni 3. klassin trintesterani 7. klassin trintesterani angst taa ila ingerlariaqqinittor amerlasooruluussu ila qanupinerpo uanaataaneqqarsaatigileриасаарига anu am nisissorneqalaartua meeqatorsorneqalaarluni trintesqan igin Illumu okay paasi Arsaatio paasinnaaffigi sariaqarparpu ernimanartoqassat. Riusiliugami. Illumu.
Ja. Kisia ukunnakuusaaqat politiikarinut attaveqaq tuungillat kisia meeqqa isummersorpii kisia eqqarsarpunga арлаатигут advocacy-ми арлаан имаатторнеқарсиннаас сагалуарто ja орнаманарпалу таамат qisuariateqartass Oinami isitningaanita masna attat isu ja Sivumirpaasersuartaarpik tauftakusinnaalluit taan annilaangassutigigaat ja ja taavaluila nalilersuutitu atorneqartarfik politikarinnaat ingerlalluangillukua upput imaannaasulluni minutilersuutusi ja oqaloqqusaammilla ja taassimmat assat ja ilumma ja Allame ilassutissaqanngikkussi. Så stopper vi for nu, fordi vi har faktisk ikke noget tid. ja. Ja.